Hey, vi skal filme noget late night med vores nye kamera i H. Yay! Og den har lampe på, så det er ret sejt, så vi kan filme i mørke. Ja. Så det skal vi prøve at teste. Se det, Johnsen. Okay, men det skal vi så lige prøve at teste på skateboard. Vi tager det på bloggen nu. Ses. Filming through the keyhole! Hvis du kigger ind igennem nøglehullet, nu kan jeg se dig. Jeg kan se sæben! Drop the soap! Jeg kan så ikke se sæben. Jeg kan se din hånd nu. I can almost see you pee. Almost? Shit. Jeg kan se den blå sæbe. You know why I dropped the soap? Because I bang it. I can see you.